hvor vi er gode. Hej, jeg hedder Markus, og jeg spiller Sebastian i serien Klassen. Og hej, jeg hedder Mathilde, og jeg spiller Sara i Replay. I dag der skal vi lege en leg, som hedder Kender du Ultratypen? Og det går ud på, at vi lige om lidt skal op og snage på hovedpersonens værelse og gætte, hvem det er, der bor her. Skal vi komme i gang? Okay. Det er rigtig teenage-værelse. Det er lyserødt. Rigtig trendy. Meget pide. Nej, det er en te-kalender. Det er en type med meget overskud. En virkelig hyggelig menneske. Der er noget sådan ro i værelset. Så nu er vi kommet i køkkenet, og det er aftens første pointquiz. Her skal I sammen gætte hovedpersonens livret. Okay, den var lidt tungere end forventet. Det er det i hvert fald chili cheese tops. Ja, og det er flæskesteg. Hvad er det der? Falafel. Det her det er sådan på typen, der godt kan lide at gå på Mac'en. Det er en sådan vegetar-type. Ja. Det ser rigtig godt ud. Det har jeg virkelig lyst til at spise. Ja. Okay, jeg prøver lige at leve mig ind i hende. Ja. Den der. Flæskesteg. Det er forkert. Er det rigtigt? Er det dem her? Nej. Er det dem her? Hvad? Hvorfor kan vi ikke? Ej, hvor er vi dårlige. Her på væggen har vi hængt tre plakater op. To af dem har aldrig hængt der før. Men hvilke to? Så håber jeg virkelig, at det er Justin Bieber-plakat. Som rigtig sådan en fangirl. Man har lyst til at vågne om morgenen og så se sit idol. Og så måske lige give dem et lille kys. Ja. Det kan sige, er det ham, der hedder Slatin? Ja, det er jeg ret sikker på. Den er nuttet. Ja, den elsker jo hunden, den spil. Altså. 4.000 Bieber. Ja. Endelig svar. Korrekt. Ja. What? Hun kan godt være en popgirl. Rolig, musikalsk og meget sådan trendy. Det er blevet tid til sms-quizzen. Hvilken besked har hovedpersonen skrevet til sin bedste ven? Lol, jeg ved godt, at vi ser Stranger Things sammen, men at komme til at se et afsnit længere frem, kan du tilgive mig? Man er vel en, der godt kan lide at se Stranger Things? Ja, det er sådan Stranger Things-type. Lol, forstår det ikke. Hvad er der galt med mig? Jeg er weird. Haha. Nu vil jeg lave en avocado med. Fuck, der er ikke mere avocado. Den er grineren. Ja, den er faktisk ret sjov. Måske en, der er meget sådan spontan. Spotify har lige sagt, at jeg har hørt Billie Eilish Bad Guy 21 gange i dag. Så forstår jeg bedre, hvorfor jeg er blevet træt af den. Men så burde det jo være Billie Eilish, der har jeg afsted. Ja, jeg siger altså sms 2. Hun virker jo meget rolig. Ja. Med hendes værelse, det der, det er jo ret hektisk. Jeg er faktisk virkelig smøg. Det er korrekt. Er det? What? Wow, hvor er vi gode. High five, man. Så måske er hun, ligner det, hun er meget rolig, men som indvendig er hun en meget hektisk person. Ui, godt grebet. Er der nogen, der kender en bedre end sin egen mor? Så som hjælp får I her en historie om aftens hovedperson. Hun har ikke været meget mere end sådan 5-6 år gammel, og vi var inde og se den her nye To på flugt. Det er jo en dejlig Disney-film fyldt med sang og musik. På et tidspunkt der vælger hun simpelthen at rejse op og begynde at synge med på en af de her sange. Hun har aldrig hørt dem før eller set filmen før, så det blev jo lidt hendes egen variant. Hun sang til underholdning for resten af biografen. Nej, hvor grineren. Ej, hvor sødt. Så er vi kommet til sengen. Der er en til pungfisk. Da hovedpersonen var yngre, kunne personen ikke undvære sin krammebamse. Men hvilken af disse tre bamser var det? Den er sådan lidt hård i det. Den her, den er virkelig dejlig. Jeg synes ikke den her. Eller, den er bare så sød. Det er meget pide, ikke? Yeah. Lyserød. En af dem her? Ja. Okay, den er væk. Altså, jeg vil helst kramme med den her. Ja. Men den her, den er mest spændende at kigge på. Vi siger den her. Er det forkert? Var det den her? Var det den her? Var det den her? Det er sådan en meget stor bams. Ej, men den skal lige tabe sig lidt med det. Så nu er det blevet tid til at finde ud af, hvem der bor i det her fine hus. Okay. Der kommer billederne ind. Vera, som bliver spillet af Signe fra Klassen. Og Vika, som spiller AJ fra Base Boys. Og herover der har vi Anna Olympia, som spiller Isabella i serien Klassen. Det her det er en meget drenget pige. Og det var en meget pide pige med lyserød vægge. Ja, nej, hun passer ikke ligesom sådan. Så det ligger lidt imellem de her to piger. Nu kender jeg begge to rigtig godt. De er sådan meget afslappede typer begge to. Men de kan også godt have en anden side, som overhovedet ikke er afslappet. Så skyder jeg på Anna. Jeg er enig med dig. Hun kan også godt, man kan også godt se lidt Justin Bieber-fan gennem hende. Hun er faktisk en person, som godt kan få på at skrive sådan bare dem, hvad hun tænker. Vi går med Anna Olympia, som spiller Isabella i serien Klassen. Yeah! Hej! Hej! Hej, Markus. Du var rigtig god. Var vi? Ja. Jeg har jo stået og sådan kigget på jer hele tiden i min siden af. Ja. Det var Kender du Ultratypen. Tak fordi I så med. Hej!